Jeg hedder Sigge. Jeg er 11 år gammel, og jeg har spillet klaver i 2,5 år. Jeg synes, det er sjovt at gå til klaver, fordi man lærer nye ting, og det er rigtig sjovt at kunne noget, fordi så kan man bruge dem. Og jeg tror også, man bruger lidt de samme noget, når man skal spille guitar eller trommer eller noget andet. Og så kan det være, det er lettere at lære et nyt instrument. Det her, det er min liste, som hedder Sigge Seje Stange. Og det er min lærer, der lavede den. I starten så hed den bare Sigge Sange, men så fik jeg lige Seje Sange ind. Og alle de sange, der er her på, dem har jeg derhjemme i min Jeg har spillet sange mappe. Jeg har ikke spillet klaver så meget, men jeg har set Sigge spille klaver en masse gange. Og jeg hedder Hanna, og jeg er 7 år gammel. Jeg valgte klaver, fordi det var, at Sigge har spillet det, og min morfar spiller det, og ja, der er ret mange i familien, der spiller det. Og så ville det også være sejt, hvis jeg lærte det. Altså, det er sjovt, når det er en svær sang, fordi så er man ligesom... Så normalt, når det er svært, så vil man nok bare give op og prøve en ny, lettere sang. Men når man så bliver ved, så bliver man helt glad, når man ligesom kan tænke tilbage på, at den her, den sad jeg med i lang tid og prøvede at øve. Og så til sidst, nu kan jeg den bare.